Hey, blokken, hvad er det, du drikker der? Det er en sodavand, Riven. Og nej, du får ikke en tår. Nej, jeg skal ikke have noget af det der light sodavand der. Det er fyldt med aspartam. Fyldt med hvad for noget? Aspartam. Hvad, det er sådan en sygdom, du har inde i numsen, eller hvad? Nej, aspartam, det er det der sukker noget. Altså aspartam? Ja, aspartam. Ja, det hedder ikke aspartam, men det hedder aspartam. Nå. Og ja, det er usundt, hvis du får de store mængder. Det er jo ikke usundt, hvis du drikker en light sodavand. Nej, jeg læste, det var en pisse usund. Ja, hvis du drikker 100 liter af det, så er det ikke særlig sundt. Eller ikke særlig sundt at sidde og køre smør i hovedet på en ske. Det beder du heller ikke om, vel? Eller at drikke salt fra bøssen. Nej, det er godt. Alle de mængder, Riven, ikke også? Okay. Det er mængde med alting. Fedt er jo heller ikke sundt, vel? Så du giver altså ikke en tår? Nej, jeg gør sgu ikke. Okay. Alt med måde, Riven.